Hej, det er Sasha her, og jeg vil lave en guided meditation på indre barn, til kærlighed til det indre barn, og de dele, der prøver at beskytte det indre barn. Og det er som inspireret af Internal Family System. Så sæt dig til rette. Find sådan en komfortabel siddestilling. Sædeknuderne højere end knæene. Og så en lille let svej i lænden og skuldrene over hofterne. Og lige træk vejret ind. Og lige træk vejret ind dybt gennem næsen her. Og langsomt ud. Tag en dyb vejrtrækning. Og langsomt ud. Og så bare kom tilbage til din naturlige vejrtrækning. Og dine øjne er lukkede, og sanserne bliver trukket indad. Prøv lige at lægge mærke til, hvordan det er nede i maven lige nu. Du kan mærke, hvordan vejrtrækningen påvirker, at maven puster sig op, når den kommer ind. Og når du bliver tom for luft, så bliver maven flad. Bare mærk den bevægelse. Du er også velkommen til at lægge en hånd på din mave for at mærke den her fornemmelse af vejrtrækningen, der bevæger din krop. Måske kan du også lægge mærke til ribbenene. Du også kan mærke, at vejrtrækningen lever der. Den fylder dig og tømmer. Lige vær nysgerrig på, at der er nogle steder i kroppen, måske der holder noget spænding. Og hvordan du kan bare også de her spændinger, hvordan du kan være med dem her, når du sidder. Andre steder, hvor det er afspændt. Så skal vi i gang med ligesom at se på, hvis der er visse dele, der har været aktiveret. Måske i dag eller i den her uge. Tanker og følelser omkring noget. Det kan være følelser om at ikke føle sig god nok. Skamfuld. Ked af det. Vred. Noget, der har trigget nogle stærke følelser. Prøv lige at lægge mærke til, hvad for en del, der fylder mest. Og lige tillad den her del at få lov til at være her. Følelsen. Mærk, hvad det er for nogle tanker, der er rundt om den her del. Hvis det er skam, jeg burde ikke have gjort, jeg burde ikke have sagt, hvad tænker de andre? Indre kritisk stemme, ej, det bliver aldrig godt, jeg burde ikke gøre det. Vrede over noget, andre har gjort, eller noget, der er sket. Ked af det.
Prøv at lægge mærke til, hvem er det, den her del. Prøv at passe på. Det indre barn. Hvis der er et indre barn, som du kender allerede, og der er mange af dem måske, som i fortiden ikke følte sig god nok eller elsket, følte sig ensom. Prøv at se, om du kan se det barn for dig. Lige stræk dine arme ud måske, og vis din omsorg for det barn. Måske tag det op i dine arme, hvis det har lyst til det. Måske kom helt tæt op til dit hjerte. Mærke din tryghed, din ro. Og drag omsorg for det her barn, som føler sig utrygt, ked af det, svigtet, ikke god nok, ikke elsket. Se om du bare kan være der for det, den del, den yngre del. Bare hold om det. Jeg er her for dig. Det er ikke din skyld. Jeg er ked af, at der ikke var en for dig dengang. Men jeg er her nu. Prøv at mærke efter, om der er noget, som det barn har båret på, som ikke var dit. Dets eget energi. En følelse, som den havde taget fra nogle andre. Eller blevet pålagt. Noget, som det har brug for at blive fralagt sig. Det kan være ansvar, skyld, sorg, trauma, som det har båret for andre. Og som det har lyst til at blive fri for. Og forestil dig, at du tager det her, og så bare lægger det ud til lyset. Lægger det fra barnet. Sådan så barnet kan trække vejret. Og føle sig fri. Fri fra den tyngde, den har båret rundt på. Måske har barnet så lyst til at komme ud og lege. Være kreativ og nysgerrig. Som børn, der er opvokset i en tryg familie, har nysgerrighed, kreativitet, glæde, klatre i træer. Så bare læg mærke til, hvilken impuls barnet har til at komme ud. Om du skal være med. Og lad det barn vide, at du er her for det. Du forlader det ikke. Du kan gå med barnet i hånden og lege med det. Og glædes dig over at se barnet lege. Så
stille og roligt lad barnet vide, når det er tid til det, at I skal vende hjem. Men barnet går med dig. Og ligesom du vil gøre for dine egne børn eller andres børn, så vil du lægge det i seng og læse godnathistorier. Tale til det, sige godmorgen om morgenen. Hygge om det. Du fortsætter med at holde kontakt til det indre barn, som har brug for dig. Prøv at lægge mærke til, hvordan det føles i kroppen lige nu. Og tak barnet, fordi det har vist sig. Stille og roligt skal vi til at runde af.